kære Claus. Ej, jeg ved faktisk, vi gik. Men jeg har briller. Og så kigger jeg lige ind her i linsen. Og så mærker jeg på mine kinder. Og mærker, om det stadig er blødt. Men jeg kan bare godt se nogle briller. Så jeg er glad. Og så vil jeg lige vise, at min Marie bare... Og det var bare forstå det. Jeg håber ikke. Jeg gætter dig husk. Nu slår jeg. Jeg slog min hånd. Nej, der er ikke flere skud i. Nej, nu bliver jeg bange. Og nu tager jeg mine briller af, fordi nu er jeg et menneske. Og jeg skal lige finde ud. Ja. Og jeg kommer om lidt. Og nu er det lige. Okay, nu fatter jeg. UPS. Jeg tror, jeg stadig har en. Men hvis jeg stadig noget om, så mente jeg det. Men jeg tror ikke, jeg stadig noget. Så bedre på timen. Eller, det mente jeg ikke bedst.
Og så har jeg fået heltenes medalje. Easy blues. Og da jeg sagde nu, der var det bare lidt sådan slut nu, men jeg mente nu. Og nu var det jeg filmer stadig. Jeg må godt lade den filme, indtil jeg skal sove, fordi jeg vil gerne prøve at lave den længste video som en lang video. Ja, så kunne du lægge den op, og så kunne du slette den. Jeg skal ikke lægge sådan en lang video på den, det fylder alt for meget på iPad'en. Det gør det ikke. Ja, det gør det. Hvordan? Hvorfor det? Jamen det er fordi, at sådan en video, den fylder sådan noget, der hedder megabyte og gigabyte og sådan noget. Og hvis man så filmer noget, der er en meget lang og stor video, så fylder det inde på gemme. Derinde, hvor den gemmer ting, og så lige pludselig kan den slet ikke simpelthen ikke foretage sig noget på den. Så det fylder for meget. Men skal jeg lave en skål yoghurt til dig? Ja. Så sæt den der på bordet, og så kan du... Jeg skal lige... må jeg godt filme mere? Jamen, hallo, den er da kun lige 9 minutter. Mor, det er da ikke så meget. Ja, men så kan jeg lige vise noget. Kenneth. Jeg vil lige filme hurtigt. En gang. Fordi der kan ikke filme sig i stedet. Jeg skal gøre det her.
ikke har familie i Jylland eller sådan noget, så det er noget. Farvel, jeg håber det var sjovt. Det er jo ikke rigtigt. Altså,